Goddag. Mit navn er Thomas Rasloff. Jeg er skovfoged i Naturstyrelsen, og jeg er heroppe på toppen af Vagthøj ude ved Slotved Skov. Jeg vil bare kvittere for, at folk har respekteret vores opsatte skilt omkring færdsel på selve Vagthøjen, og jeg skal nu vise jer, at det virker efter hensigten, og at folk de gerne vil hjælpe os med at passe på de værdier, vi har. Her har vi jo sat skiltet op. Og så havde vi lagt noget kvas ud. Man ser det ikke så meget mere, fordi det sådan er ved at gå i et med selve Vagthøjen. Og det var sådan set også meningen. Men det vi kan se, det er, at folk ikke går op, og der bliver ikke cyklet, og der bliver ikke gjort noget oven på den her Vagthøj. Så det er rigtig, rigtig fint. Og inden længe, så vil den være grået til igen, og så kan vi åbne forsigtigt for færdslen igen. Så jeg vil bare sige tak, fordi folk de respekterer det her og hjælper os. Jeg vil bare lige vise jer heroppe fra toppen af Vagthøjen, at det ser rigtig fint ud. Den har den form, den skal have, og er en gravhøj igen, efter at vi har fyldt noget materiale i. Og da der ikke har været nogen færdsel, så går det bare stille og roligt til og bliver stærkere og befæstet. Men der er jo andre beboere og faste beboere herude i slottet, Dyrehave og Skov. Og her kan I se spor efter dobbelt. De synes også, at det er vidunderligt heroppe. Så derfor så kommer de, og det skal de også have lov til.